Grundfos-kollegiet er et smart energiprojekt, der sætter fokus på fremtidens energirigtige bygninger. Huset forbruger energi, når strømmen kommer fra vedvarende energikilder, og mindsker forbruget, når strømmen er baseret på fossile energikilder, som for eksempel kul. Jamen, jeg synes, det er super fedt koncept. Det er spændende at finde ud af det der med, hvor meget ens liv egentlig spiller ind på ens forbrug, når det alligevel er så småt, ens forbrug kan være herinde. Der er plads til 200 studerende. Alle lejligheder har eget køkken og bad. Alt dagligt forbrug registreres. Vi har fået indsigt i, hvordan de opfatter det, hvad de kan bedst bruge af alle de funktionaliteter, som er installeret hernede. Og vi har også fået feedback på både design og hele sådan performance-delen af det. Vi undersøger rigtig meget, hvordan deres hverdag er, fordi at det, der gør, at vi har et energiforbrug i sidste ende, det er jo vores daglige praksis. Og blandt andet så har vi haft den her elevatorintervention, hvor at man kunne se på elevatoren, om der var grøn strøm lige nu, eller om det var lidt dårligt at tage elevatoren. Så har den ligesom lyst rød og grøn. Så kunne man se, at hvis den lyser grøn, så er det fordi, så er der masser af vindenergi. Og så er det egentlig fint nok, at vi får brugt noget af det. Men hvis den lyser rød, så vil det have et større CO2-aftryk at tage elevatoren. Virksomheden Develco Products arbejder med løsninger til smart homes. Det er teknologi, der gør bygninger intelligente i samspil med beboerne. Det handler om at automatisere. Det handler om at lave bygninger intelligente, så de agerer på en måde, der er optimal, både for at styrke brugernes komfort og for at sænke energiforbruget. Bygningen anvender energisparende teknologiske løsninger under udvikling. Det, der vi ser her, det er det, vi kalder en blandesløjfe. Det er et nyt produkt, som vi er ved at teste, som intelligent blander til den rigtige temperatur for bygningen, som giver den bedste energimæssige regnskab for bygningen. Cirka 40% af al den energi, der bliver produceret i verden, den bliver forbrugt i bygninger. Og det er derfor vigtigt for Grundfos, at de produkter, vi laver til bygninger, som er et meget stort forretningsområde for os, at de er energi- og miljørigtige. Det vi ser her er en række datapunkter, som vi samler op i bygningen, i kollegiet, som siger noget omkring, hvordan folk de forbruger primært vand, hvordan de bruger varmt vand til at tage bad i, til opvarmning, til køkkenet. Alexandra Instituttet og forskere fra Aarhus Universitet er med til behandling af data. Vi er i gang med et forskningsprojekt, hvor vi er ved at kortlægge energiforbruget i bygningen. Energiforbrug både for den centrale installation, såsom lys og pumper, såsom ventilationsanlæg, men også energiforbrug for de enkelte lejligheder. Den kortlægning skal vi bruge til at se, om det er muligt at få en fleksibel forbrugsside i fremtiden, så vi kan få en bedre tilpasning i forhold til vedvarende energikilder, som producerer, når vinden blæser, når solen skinner. Huset med de mange avancerede teknologier er i brug på flere måder. Til brug for forskning, udvikling af produkter og for beboerne som et godt sted at bo.